Til dig, der ønsker at lægge en fokuseret, intens indsats, så du på kort tid kan flytte din form markant, har jeg lavet en bootcamp helt uden bivirkninger. Programmet består af tre faser, som alle sammen er afgørende for, at du kan få de her bæredygtige resultater, som gør det lettere for dig at rykke rundt på fedt og muskler og holde fast i dit nye normal uden kamp, efter programmet er slut. Der er træningsprogrammer i 4 niveauer, så du kan være med uanset dit udgangspunkt og din grad af overskud. Og men det er et lidt intenst program, så jeg anbefaler, at du kører det 2, max. 3 gange om året, hvor du har en periode med allermest overskud og plads til også at sikre noget ekstra restitution. I programmet finder du også nogle fleksible kostskabeloner, som du kan tilpasse til den måde, du godt kan lide at spise på, og også tage udgangspunkt i, hvilket niveau du træner på, fordi det er ret vigtigt at sørge for nok mad, så din krop rent faktisk har tilstrækkeligt med byggeklodser til at skabe de her forandringer, du ønsker. Programmet er designet ud fra nogle principper, man bruger i sportens verden, men jeg har tilpasset det til os, der har en helt almindelig hverdag. Formålet med programmet er at give dig en fleksibel forbrænding, det vil sige, du bliver bedre til at dirigere næring ind i musklerne, hvor du kan forbrænde dem som energi og varme, og bruge den her næring, som du spiser, til at bygge dig selv op igen. Bygge dit nervesystem op, dine muskler, dine knogler, din hud, dit bindevæv og dit immunforsvar. Rigtig god fornøjelse med det.